Blokmarts dag 25. Jeg kørte i Virmpark. Jeg har lige været på værkstedet og lige lavet nogle mandatory skilte. Jeg kørte i Virmpark, solen skinner. Jeg er for første gang ude. Jeg har min ullundertrøje på og sådan en t-shirt. Det er sådan lige den kølige ende. Det lufter lidt, men det er meget godt alligevel. Der stod en dame med en barnevogn op på H1. Så jeg gik direkte på H2, så nu ligger jeg her. Med Steffens gamle First One Fury kone her. Det er et bedre drive, jeg har lavet her i lang tid. Ja, det går meget godt. Der er et par indtil videre. Der er vældig lidt træ her, som er blevet fældet. Og træet her lige til højre for hul nummer 5 er også blevet fældet. Så, jeg skal lige derop. Så kom jeg så tilbage på H1. Nu går der en kvinde med en hund hernede, som vi lige skal vente på selvfølgelig. Og der kan nu komme nogen med barnevogn bagfra, så man skal lige holde øjnene godt åbne. Men ja, det var sådan bare lige et hurtigt blik fra udenfor, hvor jeg rent faktisk står med en frisbee i hånden. Vi ses i morgen.